Mine damer og herrer, velkommen til Fotoringens YouTube-kanal. I dag skal vi se nærmere på en lille kikkert fra National Geographic, der giver 10 gange forstørrelse. Den har en indgangslinse på 25 mm og et synsfelt på 97 m ved 1000 meter. Lad os lige prøve at se på, hvad pakken den indeholder. Der er naturligvis kikkerten. Der er en lille instruktionsbog en med. Og så lad os se på den her. Fin lille taske med velkolås. Og mulighed for at sætte den i et bælte. Temmelig fornuftigt. Og så lad os se på den her. Og jeg kan se, der følger en, en pusseklud med og det er selvfølgelig også altid rart at have. En fin detalje, der er lagt en saltpose i, der sørger for, at den ikke bliver beskadiget af fugt. Og så lad os se på den her. Det er faktisk en temmelig sød lille sag. Gummi øjestykker, der gør den behagelig at bruge. En god, solid snor. Og så er den meget, meget kompakt. Den fylder ingenting. Og altså 10 gange forstørrelse, og så gør der jo ikke noget, den er fra National Geographic. Så en rigtig, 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 rigtig sød lille sag. I et godt gummiarmeret hus, der faktisk giver et temmelig fornuftigt greb om selve kiggeren. Husk at følge fotoringen på vores blog, eller her på vores YouTube-kanal, og husk at fotoringen er altid kun et klik væk.